Ved du hvad? Rent faktisk, så da jeg var 8-10 år, ikke, så var der en gammel mand, som spurgte, om jeg ville med på rågejagt, hedder det dengang. Det hedder rågeregulering i dag, ikke? Ja. Og så jeg gik med ham, du ved, 8-10 år. En gammel mand herud. Og så skød han råger. Og buf, de faldt ned. Han sagde ikke et ord. Nej. Han sagde ikke et ord. Så gik vi hjem igen. Det gjorde vi et par år i træk. Og min opgave, det var så, og når han havde skudt dem, så var det ikke altid de helt døde. Det er det jo ikke. Altså, det er ikke, de skal nogle gange aflives, ikke? Når de så faldt ned, så skulle jeg aflive dem. Og det tænkte jeg på. Det kan jeg ikke gøre. Hvad? Det kan jeg jo ikke gøre. Jamen, det, hvem skal så? Jeg er fuglemand. Jeg elsker fugle. Det er dig, der er jæger. Jeg er kok.